Ja, men lad os prøve at kigge på, hvad vi egentlig har fået ud af det. Nu er grisen delt, som de skal være til svendprøven. Skinken er, som jeg tidligere sagt, den er valgfri. Og det vil så sige, at de kødstykker, der ligger her, der må eleverne selv bestemme, hvad de skal bruge af det, og hvad de vil bruge det til. Vi har også nogle ben her, og den kan vi også lige snakke lidt om. Men lad os tage kødet først. Så hvis vi har her, det er kappen, der ligger oven på inderlåret her. Den er pudset lidt af. Man kan lave en lille snørret steg af den, hvis man har lyst til det. Og man kan fylde den med nogle forskellige ting og sager, med noget ost, hvis der er. Og så grydesteg dem, eller man kan også lave dem i ovnen. Det er forholdsvis mørt stykke kød. Det skal bare fjernes fra inderlåret her. Inderlåret, snitsler, eller man kan lukke dem op, og så putte ost og skinke i, eller hvad man nu har lyst til. Og skinke mignon, altså lårtungen, ligger her. Der er mange butikker, de lukker dem op her, og så putter de ost, og de putter skinke, soltørrede tomater, bacon, ristet bacon, og serrano skinke i, og vikler noget omkring dem. Det bliver også putte noget grønt i, hvis man har lyst til at holde en meget mager ret, fordi kød i sig selv er utrolig magert her. Og det kræver en stegetid på sådan cirka godt en halv times tid, måske lidt mere, lidt afhængig af tykkelsen. Så har vi kyvetten, nu er den pulset af her, og der er ikke så meget kød tilbage i den. Jeg vil foreslå, at man bruger den til noget strimler og tern. Jeg synes ikke, den er så frygtelig meget andet. Man kan selvfølgelig godt stege den på panden og bare spise den ligesom en kotelet, men det er bare ikke helt det samme. Kylotten har vi liggende her. Den har vi jo snakket om lidt tidligere, men smid den i ovnen. Giv dem nogle forskellige krydderier, eller bare salt og peber, hvis man har lyst til det. Og så i ovnen sådan en 35-40 minutter. Det passer det er nok meget godt. Så har vi resten af, hvad skal vi sige, lårtungen, eller yderlåret her. Kylotten har jo siddet her tidligere. Den bruger vi normalvis til at lave nogle skinkestrimler af. Der bliver nogle enormt flotte skinkestrimler, når vi får pudset det her i, og fordelt den i scenen her. Så strimler og tern ud af den her. Man kan også lave nogle forskellige former for steaks, hvis man har lyst til det. De er lidt mere hårde, end de er fra inderlåret her. Tykstegen, selve hoftestykke, kan skæres ud i skiver til det, vi kalder vikingsteaks. Det kan også deles op her, hvor vi tager den smalle side over og laver sådan en, stort set ligesom mignon. Den er bare væsentligt mindre. Eller man kan stege det helt, som det er her, til en gryderet. Det er et utroligt mørt stykke kød og meget magert også. Meget, meget velsmagende. Lidt overset, kan man nok sige. Så har vi skinkeklumpen her. Mange steder der bruger de den til skinkesnitsler. Eller også laver man selvfølgelig røgvarer af dem. Man laver røget skinke af de her. Det kan man også have indover. Det kan man selvfølgelig lave af det hele. Man kan lige dele den her. Og man kan dele den i den runde side og den flade side. Den flade side, den bliver anbefalet til det, der hedder skinkeflanks. Og den runde side her til skinkebites, hvor man så lige deler den op i 3. Og så skærer nogle tynde skiver, som er alle meget velegnet til noget wokret eller til at bare stege og så spise på noget salat eller hvad man nu vil. Det er jo meget mere kød alt sammen her. Låsemusklen ser sådan her ud. Der er en hel del sener indeni. Så hvis man synes, man vil bruge dem til noget tern, så kan man selvfølgelig godt det. Så skal den bare pusses godt af for senerne her. Ellers er den ikke til så meget. De er ikke så dyre, så vi anbefaler sådan, at de bliver hakkekød. Det samme er det med skankemusklen her. Der sidder nogle meget store sener i. Og det kan altid være en god idé lige at få tjekket det ordentligt efter. Og så skal man selvfølgelig sørge for, at hvis der sidder lidt ost tilbage, at man får det fjernet. Det må vi så gøre bagefter. Så har vi et par ben her. Vi har hoftebenet med halebenet på her. Så har vi hoftebenet siddende her. Altså grisens bækken. Og halen den har også siddet der. Så har vi skankebenet her. Hænger sammen med lårbenet. Altså det vi også kalder rørbenet. Og for enden af rørbenet her, der har vi så knæskallen siddende. Den sidder så fast i klumpen. Det er musklerne for klumpen, der holder fast der. Og til sidst så har vi grisens skinneben, som vi i daglig tale kalder for skankebenet. Og det sidder så fast dernede. Så har vi tåen. Bagtåen her, den bruger vi sjældent. Normalt går det til affald, men man kan jo selvfølgelig også sylte den, men der er ikke ret meget i den. Så der bruger vi normalt til syltet grisetal, bruger vi altså fortåen. Så har vi lavet en lille præsentation af skinken her. Skinken, den deler vi jo ved hoftestykke, og det vil så sige, at det næste stykke kød, der kommer, hænger sammen med det her midterstykke.